smart. Du er en bank. Bare sådan du ved det. Og du skal give mig pengene. Ellers så ser du min næse i længere end 2 sekunder. Det vil nok ikke lige være så træt af. Eller også vil du. Så. Det er jo godt nok. Okay. Jeg har kun den her. Jeg er rimelig dårlig til at stave. Ja. Tak skal I have. Ja, det siger lidt min selektion. Den uendelige historie. Velkommen til den uendelige historie. Der var engang en saks, og den var helt pjattet med laks. Så en dag, den overhalede en cykel med en abe på. Så gik den fuldstændig i stå. Den stod og gloede på en æbleflod. Det var glohed af sved. Den lignede lidt en ged. Men det var fedt. Fordi så næste dag om morgenen, så stod den op, fik et flop. Den kunne ikke lade være med at hoppe. Og så fløj den ud af døren i en galop. Jack. Og så fik han sne i røven. Og det var her koldt. Men det kan man godt lide, når man er fra Fyn. Det er fuldstændig koldt overfor, når man er fra Fyn. Kommer bare gående ned i gaden. Fuldstændig kold. Siger bare, goddag. Kan jeg lige låne en tur af dig? Fordi jeg skal fandme ned og have en ordentlig burger. Og folk er fuldstændig ligeglade. De giver bare 20 med det samme. Og siger, ja, det kan jeg godt. Så det er fint. Og det er sjældent, det rent faktisk er flot. Det er sjældent. Kan jeg ikke lige låne 20 af dig? Nej, jeg har ikke nogen penge. Hej. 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 Er du fra Fyn? Nej, det er jeg ikke. Der er jo et fuldstændig klart eksempel på hende, som overhovedet ikke fra Fyn. Hej, hej. Nu til noget helt andet. Goddag, jeg hedder Lars. Jeg vil bare lige pointere, jeg gjorde aldrig den gid en skid. Så skal jeg bare lige høre, om der er nogen, der vil have en øl. Herovre. Tak for det. Now to something else. Hvad? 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 Det forstår der ikke. Forstår ikke. Tal dansk. Nå. Okay, og nu til noget helt andet. Det er jo meget spændende der. Prøv at se, sneen over, det er jo fuldstændig hvid. Jeg tror næsten, man kan næsten lige... Og så bare... Og så... Jeg kan bare være smag på, det kan man smage. Det er jo fremragende røddyt. Nej, hvor fremragende. Det er ikke set bedre på den her kant af verden før. Jeg er tilbage i studiet. Hvor fanden bliver bussen af? Ja, jeg skulle egentlig have lavet sådan en røveri, jo. Så holdt de vinterlukket. Horsens 15 kilometer! For helvede, mand! Jeg startede på Ærø! Så må jeg jo være gået forkert. Nej. Kan man få en pølse?
Skraldespanden, skraldespanden, du er den rare mand. Skraldespanden, skraldespanden, ja, du er det med mand. Hey! Jeg går gennem byen. Høj spænding, lyd. Et sygt menneskesyg. Alt handler om penge, de gryn. Jeg går gennem byen. Høj spænding, lyd. Et sygt menneskesyg. Alt handler om penge, de gryn. Vi går kun op i os selv. Giv os skattestop. Fuck den offentlige gæld. Vi kan bruge vores ulandsbistand på dækken. Bare de ikke piller Ville Gusterhækken eller ældrecheck. Verden den bliver mindre, vi bliver blinder. Al-Qaida de forsvinder nok ikke inden for dette års Mejland-kalender. Skal vi stole på vores statsministers venner? Burde du få dig et forbrugslån eller terroristerne vinder? Det er plastikkirurgi med sandheden under